Jeg vil nu forklare substitution i heptan. Så jeg starter lige af med, hvad ved vi om heptan? Heptan er en alkan med 7 carbonatomer og 16 hydrogenatomer. Og alle alkaner har lave smelte- og kogepunkter som deres fysiske egenskaber. Og alle alkaner er upolære og kan derfor ikke blandes med vand, fordi det er et polært stof. Men har det fint med at blande med hinanden, fordi de er selvfølgelig en upolær og et andet upolært stof kan godt blandes. Alle alkaner har også nogle kemiske egenskaber, såsom at de er meget reaktionsstrenge, og det betyder, at de helst vil undgå at lave et andet stof, men de skal i hvert fald tvinges til at lave noget om. Så for at tvinge dem til at gøre noget, så kan vi lave en substitutionsreaktion, hvor vi sætter det under noget lys, som vi gør i det her forsøg, under et overhead-projektor, hvor at de udskifter atomer eller en atomgruppe, og så har jeg bare lige taget et reaktionsskema med, som er C6H14 plus dibrom plus lys. Det bliver så lavet om til C6H13 brom og hydrogenbromid, som er en syre. Lidt information om forsøget, vi skal lave, det er, at vi skal undersøge heptans fysiske egenskaber, og så også kigge på det substitution i heptan. Og dibrom er meget farligt, så derfor skal vi arbejde i stingskab, som Sofie og jeg gjorde, altså min partner. Og så hvis vi ikke kan arbejde i stingskab, så arbejder vi under udsugning. Og nu har jeg ikke lige taget alle kemikalierne med, men jeg har lige skrevet materialerne op, som er 4-5 reagensglas og nogle plastikpipetter og et overhead projektor, som er vores ting, som gør, at de subsisterer, som er forklaret før med lys. Til at starte vores forsøg er, at så hælder vi 7 ml dibrom opløst i vand, eller i vandig opløsning, i et reagensglas, og så derefter tilsætter 7 ml heptan. Og som vi kan se på det nederste billede herovre, der blandes de ikke, fordi at det er et upolært og et polært stof, og heptan er så det upolære stof, og dibrom i vand, altså vand er et polært stof, så derfor blandes de ikke. Og dibrom ligger nederst, fordi den har en højere densitet end vand, eller end heptan, undskyld. Så prøver vi at ryste glasset, og her kan vi så se, at dibrom og heptan er gået sammen, da de begge to er upolære, og så det polært stof, altså vand, er gået nederst. Bagefter, så som forsøget går ud på, så sætter vi det under et overhead-projektor i 3-4 minutter, eller bare for at se, hvornår der kommer en ændring i farve. Og som på billedet, man kan se herovre, der ryster vi i 4 minutter under lyset, og så ved vi, der er kommet en reaktion, når farven er skiftet fra den der orange farve, som vi har her ved billedet, til farvelys. Ja, og her har jeg lige 2 billeder med, hvordan det var under farven, under skiftning af den der farve, og så hvad det så blev til. Og som jeg viste før, så har jeg sat dibrom og heptan og lys sammen, eller bromvand kan man kalde det. Og altså bromvand, det er når det er i vandig opløsning, og heptan og så lys, altså det der var med vores overhead projektor, og så hvad det er blevet til, så det er blevet til jeg kan ikke lige huske hvad C7 hydrogen 15 bromid hedder, men jeg prøver lige carbon, hydrogenbromid og hydrogenbromid. Altså hydrogenbromid, det er en rigtig stærk syre, når den opløses i vand, så det bliver til brombrintsyre, kaldes det.
så adskiller vi, altså som I så på de her 2 billeder, så er der 2 faser. Der er den øverste og den nederste. Så den øverste det er heptanfasen, og den nederste er vandfasen. Så der adskiller vi så de her 2 faser, så vi får dem ned i 2. En nede i et reagensglas, og en nede i en kolbe. Og så derefter så tester vi pH'en på en indikator på vores universelle indikatorpapir, som viser så, at det er en meget stærk syre, da pH'en bliver 0 til 1, som I kan se på det her billede. Det har vi lige prøvet at se, at ja, den ligger omkring de der 0 til 1. Og så derefter tilsætter vi 4 dråber 0,1 mol sølvnitrat. Og så, som vi kan se på billedet her, så opstår der et bundfald. Og så kan jeg vise fældingsfriktionen her, at når hydrogenbromid og sølvnitrat går sammen, bliver det til hydrogennitrat, som er så som liquid, eller vandig opløsning, og så sølvbromid, som er så det bundfald, der kommer, så et salt. Så starter vi lige med heptanfasen, hvor vi så skulle lave en 0,001 molær natriumhydroxidopløsning, hvor at vi så kun havde en 0,1 mol natriumhydroxid til stede, så vi lige skulle selv lave det. Og der fandt vi så ud af, at vi brugte 1 ml natriumhydroxid, og så fyldte resten op, altså brugte et 100 ml målekolbe, og så fyldte resten op med det mineraliserede vand. Derefter så tog vi 1 ml af den der opløsning, som vi lige havde lavet, og så tilsat 2 dråber phenolphthalein, og det blev så lyserødt, og så det vil sige, at vi så kan se, at pH'en var mellem 0,8 og 10, så vi har en svag base, eller så en base med os, til stede. Fordi at phenolphthalein er så en indikator. Og så hældte vi så vores heptan ned, som vi havde før, ned i vores blanding, og så satte en prop på, og så også under udsugning, fordi at vi har en, ja. Og så kunne vi så se, at den her rigtig flotte lyserøde farve, vi havde, blev så til sådan en farveløs, som I så kan se her. Og så derefter så adskilte vi igen den der vandfase, som vi kan se her under, og så heptanfasen, der er ovenover. Og så derefter tilsat igen sølvnitrat, og der blev det så til den der grumsede farve, vi har over til højre. Ja. Og så kan vi så se, at vi har fået, når vi sætter vandfase og sølvnitrat sammen, og vi ryster det sammen, så bliver det sådan en grumset farve, fik min gruppe det til. Og så vil jeg prøve lige at opskrive en reaktionsligning, som jeg havde fra før. Og C7H, ja, carbonhydrogenbromid og en hydroxygruppe blev så til heptanon, kaldes det, som så er en alkohol, og så brom igen. Så her kan vi så konkludere, at der er lavet en substitution, fordi vi udskifter brom med OH-, og ja, så kunne vi konkludere, at vi har lavet en substitution.